take my hand, Luigi. We gotta press button. Press the button. Skal du have mandigt merch som solbriller, hoodie, t-shirts, bøger, musemåtte eller plakater, så besøg denmandighjel.shop. Ja, velkommen til to player oppe med Mario og Luigi. Mario. Luigi. Press the button. Giv lige videoen et like, hvis jeg synes, at Komkine han gør det mega godt som Mario. Giv det video en lille like. Lille like. En lille like. Komkine, jeg trykker på knappen. Hop. Ja. Hop. Vi er gode. Oh yeah. Push the button. Very nice, very nice. Jeg ved ikke, om vi gør det. Altså, der er en gul og en grøn, men vi er rød og grøn. Det ved jeg ikke helt. Ja, ja. Du skal trykke på den der, så kan jeg hoppe op på den der kugle. Jeg skal nok selv bestemme. Det er two player oppe. Det er sindssygt. Two player oppe. Two player oppe. Oh, hey, du skal trykke på den. Sådan der, yeah. Der kom lige mega højt musik. Jamen, jeg har slået alt fra. Jeg ved ikke, hvad det var der. Åh, jeg fandt det, man! Mario falder ned fra himmelen. Jeg er heroppe nu. Jeg er hvor er du hen? Mario, hvor er du hen? Ej, jeg er ikke Mario mere. Du, ej, det gider jeg simpelthen af. Det skal der være. Jeg spawner der igen. Hvad gør vi nu? Så gør jeg lige sådan. Jeg gør lige sådan her. Jeg er nødt til at komme tilbage til dig jo. Ja, det, jeg spawner også bare her. Nu er vi ikke Mario og Luigi mere. Det er jo, fordi du har ødelagt det. Kan vi ikke komme ned her? Det er ikke mig. Hvis det nu, så skal vi hoppe helt tilbage. Det kan vi godt. Yeah, nej. Wow. Det kan vi ikke. Det er ikke Mario og Luigi. Vi er Mario og Luigi, brothers. Nu skal vi se, at du løber herop. Så trykker på den her knap. Oh yeah. Ja, yeah, tryk på næste. Oh yeah. Yeah, tryk på næste. Oh yeah. Yeah. Okay. Ja. Yeah. Yeah. Sådan. Giv den gas, giv den gas, giv den gas. Yes. Og videre. Yeah! Vi får sindssygt til det her. Jeg tror faktisk lidt engang, vi er døde. Overhovedet ikke. Ikke vores detalje i hvert fald. Nej. Hvad så det her? Det her? Vi skal, det kan altså godt gå hurtigt, der. Nej, du er for langsom! Hvad døde jeg? Jeg var overhovedet ikke for langsom. Du var mega for langsom. Nej, jeg faldt ned. Jeg faldt ned, fordi du ikke hjalp mig. Er du klar? 3, ja. 2, nu. Nej! Du skal da, jeg det kunne jeg sagtens, det der. Altså, jeg du var helt vildt god. Rigtig langsomt, det er helt vildt. Jeg var helt vildt okay. Okay, nu jeg hopper først. Fuld spurt. Du må bare ikke stoppe med at hoppe nu. Nej, jeg er død! Hvad sker der? Du skubbede! det var ikke min skyld. Det var det, med. Det var ikke. Når du hopper, så hopper jeg. Hvordan okay. Hvordan kunne du ikke ramme den der? Jeg ramte den fint, du var bare for langsom. Så nu gør vi det bare stille og roligt, for ellers så... Det kan vi ikke andet, åbenbart. Ej, hvorfor gjorde du det ikke nok? Hvorfor gjorde du det ikke nok? Du var ikke den første. Jo, jeg gjorde. Men ikke den første, du skal hoppe på. Nej. Sådan. Hvad laver du? Nej. Du skal ikke give mig skylden for det der. Hvorfor? Du dræbte mig. Jeg gjorde ikke noget. Hvad sker der? Hvorfor gør du det der? Det er ikke mig. Vent lidt, den er bugt i nu. Jeg ved det ikke. Hvad sker der? Det der ser så meget med vilje, det der. Så hopper jeg her. Så hopper du. Den er ikke skiftet. Sådan. Sådan. Man skal lige stå på den lidt tid. Ja, okay. Så det var derfor, det gik galt med de der lynjump der. Det er ikke, fordi vi gjorde noget forkert. Det er ikke mig. Så spillet der bug. Ja. Yeah. Sådan har det altid været. Yeah! Vi gjorde så det! Det er min plads derovre, Første forsøg. Nej! Hvad skete der lige præcis der? Jeg ved det ikke. Okay, hvis jeg hopper på den her, så burde den så skifte. Sådan. Nu kan du godt, ikke? Kan jeg så hoppe på den her? Ja, så hopper du på den. Skal jeg hoppe på den her? Ja. Nej! Hvad sker der? Jeg ved det ikke. På samme tid eller? Og det kan da godt være, faktisk. Okay. Man kan se, at din blok er solid, og min blok er ikke solid. Så jeg kan ikke hoppe på min. Nu bliver min solid.
Ja, den er solid herover. Ja, okay. Ja, nu går det, Den er bare lidt buggy, det derfor. Du er bare lidt buggy. Du er buggy. Sådan der, mand. Ja. Yeah. Nu kører det, mand. Første forsøg. Uden at det... skal vi gå på lin her? Hedder lin. Altså, du skal bare gå først. Hold. Ja. Ikke slip W. Ikke slip W. Jeg slipper den aldrig. Aldrig nogensinde slå på W. Oh yeah, oh yeah. Og så skal jeg stå herovre. Nej, det er nogensinde slå på W. Okay, vi løber bare. Vi løber bare. Skal du hurtigere end det der i hvert fald? Det er helt sikkert. Woo! Åh, vi gjorde det, Kapkin! Vi gjorde det! Nu har vi gjort det. Yeah! Hvad er det her for noget? En skal gå op, og den anden skal stå på de her. Skal jeg kravle op sådan? Nu skal vi lige finde den, der virker. Okay. Hvor er... Det ved jeg ikke. Kan man kravle op her? Ikke nu. Wait. Det er lidt... Kan du hoppe op oven på mig her? Yeah! Sådan, okay. Så. Okay, jeg har gjort det. Okay. Så den første her, der. Ja. Sådan der. Så. Nej! Ej, du var alt for hurtig. Okay, du prøver lige. Du prøver lige. Det er vildt svært, det der. Okay, den første. Næste. Ej! Okay, så er det vildt, Hvad sker der, mand? Okay. Du skal bare tage dem alle sammen, så jeg kan løbe direkte. Okay. Sådan. Yeah. Very nice. Yeah. Så kan jeg lige kravle herop. Med din elgebier. Oh yeah. Sådan. Du skal bare falde ned. Okay, hvordan virker det her? Skal jeg hoppe over igen, eller hvad? Det kan godt være. Yeah. Og så skal du hele vejen ned og tænde for den her. Det er nemt nok. Hvad sker der, mand? Det er en vild op i den her. Du skal tænde den. Kom nu. Du skal ikke stå og danske om gæld. Nej. Så er det. Skal løbe. Den er kun tændt i 8 sekunder eller sådan. Så må du lige tænde den igen. Ja. Skal du holde den tændt? Ja, du må løbe. Skal du holde den tændt, den der? Du må bare løbe, mand. Nej! Hvorfor løber du ikke? Hvorfor slukker du den? Jeg slukker det ikke. Jeg sagde, den kun havde 8 sekunder. Du slukker den så meget. Så vil jeg bare løbe, hvis jeg er dig nu. Ja, jeg løber nu. Slipper ikke aldrig slip W. Ikke slip W. Nej, du fjernede den igen. Nej, jeg gjorde, den er der stadig. Nej, jeg så du fjernede den. Brugt snydekur. Okay, nu. Hurtig. Ikke slip W. Yeah! Du har masser af tid. Den forsvandt først der, mand. Ah, ja, så hopper jeg lige på den her. Ja, der var jo den her. Oh, yes. Yeah. Det er lidt dårligt, vi ikke kan få mig og Luigi på igen. Mario og Luigi er væk. Ja, de er væk. Det er derfor, at det nogle gange går galt. Det er, fordi vi ikke har de rigtige skins på. Ligesom når vi spiller Fortnite. Præcis. Det er derfor, jeg ikke spiller Fortnite. Det er ikke altid, vi har det rigtige skins, jo. Nu taber man. Okay, så du skal aktivere den der, så jeg kan komme videre herover. Åh, nej. Okay. Jeg tror, det er meget godt, det er mig, der gør det her, fordi det her, det er meget svært. Det er overhovedet ikke svært, det der. Det her er... Prøv at se, hvor nemt det er. Svært. Prøv at se, hvor nemt det er. Er den der aktiveret? Nej, den sidste er. Ja, så er den aktiveret. Okay. Skal du hen og redde mig? Hvad? Du kan da hoppe over? Sådan. Det giver heller ikke deres Mario og Luigi, de der to. Ej, det kan jeg godt se. Okay, så jeg skal trykke på den første. Jeg har trykket på den første nu. Den forsvandt i det, du trykkede på den. Jeg døde også. Jeg døde også lidt. Det var ikke min vilje. Åh, nej. Det var en joke. Okay, jeg tager den nu. Okay, let's go. Så du det der? Mine ben, de eksploderer. Det var mælkesyre. Hold nu, El! Hvad du sker der? Du fjerner den igen! Jeg fjerner den aldrig! Jo, du gør! Fordi nu døde jeg også. Du har admin commands. Oh my god. Det er derfor. Oh my god. Okay. Er du klar? Ja. Nu!
Det hedder med løgn, det der. Det forsvandt lige det, jeg løb. Kunne du falde ned der? Den forsvandt ikke. Var der stadig? Nej, den forsvandt. Det blev gennemsigtigt herovre. Nej, ja. Nu løber du. Nej. Hvad sker der? Det er dårligt, det der. Ah. Så må du lige tage dig sammen der, kom Kien. Vi er nødt til at bytte snart. Okay, du har gjort det godt. Hun skubber helt vildt ind der. Skubbes igen, mand. Smid den ud. Nej. Men har du ikke... Du har ikke gjort det. Du er faldet ned igen. Nej, jeg blev flækket af den der. Nej, jeg hoppede ud over faktisk. Vi kan ikke klare det, hvis du falder ned i tiden. Nej, men så okay, må den... Okay. Må lade være med det der. Er du klar? Jeg er helt vildt klar. Jeg venter lige. Jeg er død. Oh my god. Okay, nu gør vi det. Ja. Slut med nu. Så løber du bare. Kom så. Sådan. Hende der skal stoppe med at skubbe til mig helt vildt. Okay, jeg venter lige. Okay. Vi tager lige en rund. Jeg skal lige være klar. Den... Jeg er ikke sikker på, at den, jeg kan aktivere den ordentligt igen her. Det, okay, det fandt jeg da ud af. Du skal tage den i første forsøg, og så bokker den bare. Ej, hvor er det bare nederen, det her spil. Nej. Hvad sker der, mand? Oppe i første... Okay, L. Prøv lige at se. Der står to piger og møggriner af os lige nu. Vi kan ikke finde ud af den simple oppe. Det er ikke to piger. Du skal løbe med det samme, den aktiverer. Og jeg er så klar. Er du klar? Ja. Så nu. Så det, jeg løb. Det er fordi, jeg skal først løbe, når den har været forbi, eller så går det ikke. Nej, du skal løbe med det samme, og når den kommer, skal du hoppe. Nej. Okay. Du skal afsted nu. Sådan. Nu tror jeg på den nu. Skal du hoppe? Ja. Okay, den er totalt bugget. Okay, jeg prøver nu. Det er jeg. Jeg kommer over. Oh my god. Men hvordan vil hun få sin veninde over nu? Ja, det ved jeg ikke. Ja, hun er ligeglad. Hun hopper bare videre. Hun er bare videre. Nelly er totalt ligeglad. Så er Nelly. Jeg skal stå her, ja. Nelly! Jeg bugget min. Jeg sad fast i min. Så du lige, hvad Nelly gjorde der? Ja, det bliver et problem, at vi to på det ene hold, vil jeg sige lidt nu. Så nu hopper jeg herover, ikke? Sådan, ikke? Hvordan er herover, ja. Ja. Der. Ja. Er Nelly med? Ja, hun er med. Ja. Nelly skubbede mig ud. Jamen, Nelly er meget klart nu. Nelly! Men du kan jo ikke komme videre, Nelly. Yes! Kom, Kina, Nelly, gør det nu. Du har fået en ny i det hende derovre. Du må selv lige hente den. Kan du så komme herned? Nej. Finder mig ikke der. Dum Nelly. Ja, jeg skubber Nelly ned lige så snart jeg kan. Hun vinder hver gang. Ja, hun har spillet det her mere. Det er... Jeg synes, det er synd, der ikke er nogen, der henter hende der. Skal jeg ikke lige hente hende? Jamen, du lige tager... Hun står bare og venter på en ny. De ødelægger det hele jo. Nej. Jeg kan ikke hente den heller. Vi er i gang med den næste oppe her. Se, nu døde jeg, fordi du ikke kan have spillet med mig. Vi laver en oppe her. Men du skal ikke spille med Nelly. Du skal spille med Alien Gaming. Ikke Nelly Gaming. Kom, Kina, Nelly, gør det. Nu står jeg her. Jeg kommer nu. Jeg aktiverer den. Så er nu. Skal du skynde dig? Jeg har gjort det. Activate the thing. Yes. Der. Yeah. Og så skal vi lige herind, og så går vi lige op. Ja, det er smukt, det der. Hvordan det er, mander. Så har jeg taget det. Ja, yes, det er smukt. Der. Oh yeah. Hun er bare med os nu hen der. Okay, så... Den speeder. Det havde jeg ikke set. Det kom bag på mig, også? Jeg var ikke klar på det. Jeg lige glemt, den stoppede der. Jeg havde de her. What? Hvordan røg jeg helt tilbage hertil, kom King? You suck. Du har vel... Ej, hvor er du røget tilbage? Hvor? Har du glemt at tage... Jeg stod der på den, mand! Nej, jeg ved ikke, hvordan jeg kom tilbage til det. Jo, kom da lige tilbage, kom King.
Det ved jeg ikke. Altså, jeg har jo taget det der checkpoint. Du kan sagtens komme med. Kan jeg købe mig videre her? Jeg kan donere. Eller hvad skal vi gøre nu, hva'? Skal lige... jeg dernede med laserrunden. Kan I lige komme herover og hjælpe? Der står fire mand dernede og dør. Ej, nej, nej. Altså, nu kunne jeg godt tage Team Nelly, ikke også? Fordi hun står bare der og venter på mig eller noget. Jamen, der kan hun stå længe. Du går ikke videre. Kom nu! Men jeg kan jo ikke komme videre, jo. Oh my god. Det er teamwork, det her. Det er Nellys video, det her. Det er Nelly Gaming, det der. Det er det, der med mig. Nelly, du skal hoppe på den der. Sådan. Yes. Sådan, vi har hentet alien. Åh, ja, det er godt, Nelly. Oh, sådan. Tak, Nelly. Tak, Nelly. Du er simpelthen bare en guttermand. Eller når vi kommer her, ikke også, så har du bare tryk på det der checkpoint. Oh, nej, du er i hvert fald ned at dø. Okay, jeg tryk på den. Ja. Maler. Hvad er der? Prøv at se, nu skal jeg vise dig. Nu trykker jeg på checkpointet igen. Skal jeg bevise, hvordan det ikke virker? Det virker fint. Så bare dø. Skal jeg lige vise, det ikke virker? Ja, jeg døde der ved en fejl. Okay, men jeg klarer den her i første forsøg. Første forsøg at dø. Ej, den er også åndssvagt, den her. Nu skal vi nu se, om det virker. Jeg har hoppet på den flere gange. Okay, det virker fint. Det virkede den her gang. Første gang virkede det ikke. Det virkede fint også første gang. Ej, det gjorde det ikke. Det gjorde det. Goddammit. Goddammit. Hvorfor spiller vi den her op i, Kom Kim? Hvorfor spiller vi den her op i? Det er en two-player op i, det er perfekt. Hvorfor spiller vi den her? Jeg venter på dig hernede. Åh, det skulle jeg ikke gøre. Okay, hvad er det der? Jeg nåede lige at hoppe til sidst. Prøv at se, nu tramper jeg tramper på checkpoint. Sådan. Vi har gjort det. Okay, jeg skal bare lige herop. Okay. Nej. Nelly? Men Ine også skal også stoppe jo, ikke? Nej, jeg tror, hun åbner en dør for sig. Nej, Nelly, hvad sker der? Jeg tror lige, vi sender... Lige så dårlig som alien. Det er hun ikke. Nu smiler du ikke, Nelly. Nelly har Nelly hjulpet os. Nelly og Kongine er vist speedrunneren altså bare. Så kan du godt komme med herovre. Sådan, mand. Ja. Yeah. Jeg kom også med. Vi har gjort det. Har vi vundet? Vi har gjort det. Vi har klaret bane 1. Vi har vundet, Kongine. Ja, så kan man tage alt muligt ting på. Så vil jeg bare gerne sige til folk derude, hvis vi skal spille mere af det her, så skal I like den her video så meget, at jeg aldrig har set så mange likes før på en video. 2.000 likes. Mindst. Minimum 2.000 likes, og så spiller vi bane 2. Ja. Og så 3.000 likes på bane 3. Ja, så kan I selv vurdere, hvor mange vi vil se. Genial, mand. Tak for det, så meget sammen. Vi ses! Hej, hej.